velkommen til Ud med Kajak. Jeg er på udebane i dag. Jeg har sejlet et sted hen på Limfjorden, hvor jeg ikke har været før. Nærmere betegnet en strækning mellem Virksund og Lundø. Jeg plejer at husere i andre hjørner af fjorden, men nu synes jeg, det var tid til at prøve det her. Det er starten af december. Det er pissekoldt, men rimelig vindstille, og solen skinner, så jeg måtte afsted. Jeg trængte til at komme ud og få lidt luft og sove min køje. Jeg har min nye Fimbul Underquilt med, prototypen på den, jeg kalder Deep Winter Edition. En underquilt, som er mere end rigeligt varm til sådan en årstid som nu. Det kan være lidt svært, når man sidder på Google Maps derhjemme og udpeger steder, man gerne vil hen. Og rent faktisk vide, om det så også holder stik i virkeligheden. I det her tilfælde, så er jeg sgu blevet snydt lidt. Fordi de træer, jeg har spottet, de er sgu ikke så store i virkeligheden, som jeg havde håbet på. Men jeg skal nu nok finde et sted at få strammet køjen op alligevel. Men som I kan se her, så er det sådan noget ret lavt bevoksning, der er her. Ikke sådan skide store træer. Og så har vi lige lidt sol i vejen der. Men det er en udfordring. Det skal nok gå. Ellers så må jeg jo sejle noget længere hen. Der ser ud til, at der er noget derhen af også. Men jeg ved, at jeg er sådan rimelig ugeneret her, og der er ikke sådan går alt for mange mennesker rundt. Og det kan jeg jo godt lide. Et af formålene med at komme afsted, det er jo at være lidt alene også, uden at blive forstyrret. Og det tror jeg sgu, jeg kan, at det kan lykkes her. Men jeg har jo min tørdragt på, og jeg kan kun gå, hvis man kommer til at svede lidt. Og jeg har åbnet den op, sådan ligesom lige for at få lidt luft. Og jeg håber ikke, jeg er alt for gennemblødt og sved indenunder. Men jeg skal have skiftet tøj, og så skal jeg have hængt min køje op. Dagene, de er jo ret korte på den her årstid, så jeg skal have gjort noget, mens der er lyst. Vi ses lidt senere. I dag har jeg taget min lille mini Figure 9 opstramme dims med. Det er ret nemt at stramme ridgelinen op med sådan en, og den fylder ikke ret meget. Så bare lige rundt om et træ eller en pind, eller som her et væltet træ, og bum, så er den taget klaret. I den modsatte ende, der har jeg også en lille mikrokarabiner rundt om træet, og så fat i snoren. Så bliver det heller ikke ret meget nemmere. Det er en fin lille vinterplads, jeg har her. Tror jeg altså, at den står på færdig etablering af lejr, og måske få gang i et lille kogebål, så jeg kan få noget kaffe. Det er nemlig pænt koldt herude. Jeg har taget min lille IKEA-brænder med, sådan bare for sjov. Og den har jeg tænkt mig at bruge i sammen med mit lille Rubens Titaniums kogesæt. Jeg har lavet sådan en pot cozy i Reflectix. Alu bobleplast til den. Så bare lige klistret et klistermærke på, jeg havde.
Så er der gang i kogekaffen, alias kobberkaffe, alias vildmarkskaffe, kald det hvad du vil. Opskriften er simpel. Vand, der koger, kaffebønner direkte i, og så koger man i x antal minutter. Man prøver sig lidt frem, indtil man finder ud af, hvor meget den skal have til en smag. Nu tror jeg, at jeg prøver at give den her en 5 minutter eller sådan noget, og så prøver jeg lige at vurdere lidt på det. Og så tager man den af, hælder en squeeze kold vand i, sådan gerne lige lidt plaske-plaske-agtigt, og så bundfælder grumsen sig, og så er der dejlig bål-lavet vildmarkskaffe. Så det glæder jeg mig til. Og nu er jeg ved at samle sammen til et lidt større bål her til i aften. Det glæder jeg mig også til. Så er der ikke så skide mange muligheder at hænge køjen her, medmindre jeg skal sådan helt ind bag i skoven, og det har jeg ikke lige lyst til. Så vinden den kommer faktisk sådan dernede fra, og kan godt blæse en lille smule ind i enden af min tarp. Så jeg må lige se, om jeg ikke jeg kan sænke den lidt, og måske hænge et eller andet op, der kan skærme mig lidt. Men må det ikke, det går. Nå, det der bål passer jo ikke sig selv. Skal jeg have noget kaffe jo? Et eller andet dejligt primitivt og uragtigt ved at bruge ild. Jamen jeg ved sgu ikke, hvad det er, om det er sådan et eller andet hulemandsgen, man har, eller hvad. Jeg synes i hvert fald, det er ekstra fedt, når man gør det på den måde. Det tager lidt længere tid, og der kan godt være lidt bøvl med det, med at få gang i lidt træ, hvis det har regnet eller er lidt vådt. Men som regel så lykkes det jo. Og nu har jeg lige fået en dejlig varm kop kaffe. Og nu er lige ved at varme noget vand til en præ-aftensmad, kan man vel godt kalde det. Ja. Det gik jo ikke værre end sådan, at jeg fik jo ikke frokost i dag. Jeg glemte det. Jeg havde travlt med alt muligt. Og nu er jeg eddermame med sulten. Men der er sådan set lang tid til aftensmad. Selvom det er ved at blive mørkt. Så nu napper jeg lige sådan en gang frysetørret spaghetti chaus nede fra brusen. Og så kan jeg nok holde den kørende til senere. Så kan vi klare den igen. Det er jo altså overdrevet fedt at sidde sådan her, selv med et lille bål, som jeg har her. Det er total hygge. Men jeg skal som sagt have gang i det store bål lidt senere. Ikke fordi jeg sådan fryser, jeg har masser af tøj på, men jeg synes det er skide hyggeligt med lidt sten eller ting. Aftensmaden sat over, og strandbålet buller og løs, og I kan højst sandsynligt ikke se en hyne hattefis herude af, men der er kajakken, og heroppe et eller andet sted i mørket er køjen. Det kan vi ikke se. Men jeg har lavet mig en lille plads her. Min Bluetooth højttaler er monteret på stolen, klar til at spille lige om lidt.
Og jeg bruger lige sådan en lille sædepude her for at holde varmen nedefra. Det virker rigtig godt. Og så, så står min aftensmad her og simrer. Det er jo verdensklasse. Ved at tørre min grydesvamp og mit grydesæt her efter opvasken. Ligger lige her tørre, så jeg kan få det pakket sammen. Ejsa, godmorgen. Det har været en dejlig nat her i Køjen med min Fimbul Underquilt. Jeg har været dejlig varm. Så det har ikke været noget problem. Det er en rimelig dejlig morgen. Det blæser ikke for meget, og det er heller ikke sådan helt vildt skyet, så jeg tror, det bliver en god dag. Men nu havde jeg egentlig tænkt mig, at jeg lige skulle have varmt noget vand, så jeg kan få noget kaffe og noget grød her. Det er jo hyggeligt lige at kan ligge her i køjen og spise morgenmad, drikke kaffe. Det er jo nemlig dejligt varmt. Jeg bruger jo som sædvanligt bare soveposen som dyne. Det er mere end rigeligt varmt, når jeg har den her, der ligesom slutter ret godt omkring mig. Så det er fedt at have den bevægelsesfrihed, og man ikke skal tumle med at skal ned i en sovepose. Men nu må vi hellere få fyret op i det her. Grød og beef jerky. Jeg elsker at lave drøb kaffe med mit lille filter her. Jeg synes, det smager lidt bedre end sådan noget frysetørret. Og det er jo nemt bare lige at lave en enkelt kop kaffe her sammen med grøden om morgenen. Hvis man vil have kaffen lidt stærkere, så kan man bare sænke filteret ned i koppen. Det her, det er verdens bedste gasdåsebrænder efter min mening. MSR. Pocket Rocket, den kan bare klare det hele. Jeg er helt vildt glad for den. Den har aldrig fejlet, og den kan skrues enormt langt ned, så man kan simre maden ud, og så det ikke brænder på. Og sådan, den er eminent god. Fylder heller ikke alverden. Selvfølgelig godt for nogen, der fylder mindre endnu, men hvis det så er på bekostning af kvaliteten. Den her, går man ikke fejl af. Så er der morgenkomplet. Min køje, den hænger ikke så optimalt her, fordi jeg har været nødt til at binde den fast i det der træ, eller væltede træ, så jeg kan ikke komme så højt op og hænge, som jeg gerne ville. Og den er også sådan lige stram nok. De 30 grader der, det måtte jeg tænke mig til. Det er bare dejligt. Ja, det er jo altså sådan her, min udsigt er her fra køjen, hvor jeg ligger og spiser morgenmad.
Når jeg engang er færdig med det, og får gjort mig klar, så sejler jeg videre rundt om pynten derover og rundt. Og så et eller andet sted ude i det fjerne, jeg ved ikke, om det er til at se. Der er sådan en sort linje ude i horisonten, der skal over. Blev samlet op. Konen, børnene måske. Og så må vi hjem over. Så er det slut med fritimen. Men nu skal det sidste her i hvert fald lige nydes. Med morgenkaffen og grøden. Mens jeg lige ligger her og nyder udsigten. Og lydene fra mågerne og hvad fanden det ellers er. Der larmer derude. Så er kajakken pakket, klar til afgang. Og det var sgu et fedt lille sted, jeg havde deroppe. We'll be right back.